Hej, jeg hedder Hans. Jeg skal fortælle noget om artikler og hvordan vi ser på dem i TekstSpot. Det vigtigste, når vi skal skrive en artikel for vores kunder, det er, at vi har en skribent, som passer til opgaven. Hvis vi for eksempel skal skrive om mad, så vælger vi den skribent, som ved, hvorfor der lige skal en lille bitte smule sukker i frikadellefarsen. Hvis vi skal skrive om hunde, så finder vi en, der har forstand på kliktræning og foder. Det betyder, at vi finder altid den rigtige skribent. Det fungerer på den måde, at du stiller opgaven. Vi finder skribenten. Skribenten skriver artiklen, og når du får den retur, så er den din med alle tænkelige rettigheder. Vores kunder bruger artikler til mange forskellige ting. Nogle bruger dem som blogindlæg, andre bruger dem til at give deres side ekstra fylde, så den bliver mere attraktiv for både søgemaskiner og mennesker. Der findes tekstbureauer, som ikke lægger vægt på kvalitet på samme måde som vi gør. Argumentet er, at når det alligevel bare er søgemaskiner, der skal læse teksterne, så kan kvaliteten være lige meget. Det er vi ikke enige i. Vi lægger vægt på altid at levere en god kvalitet. Jeg ved faktisk heller ikke, hvordan vi skulle gøre andet. Skulle vi sige til vores skribenter, skriv artiklen, og så får I nogle fejl ind bagefter. Hos TekstSpot, der får du altid artikler i god kvalitet. Hvis du vil vide mere om artikler, eller hvis du allerede er klar til at bestille, jamen så ring eller skriv til os. Vi skal nok hjælpe dig i mål, så du får lige præcis de artikler, som egner sig bedst til din situation.